På Mühlpointhof vil man opleve ægte østrigsk stemning og god stil. Hotellet har en høj standard, og værelserne er flot indrettet. Personalet gør alt for at hygge om gæsterne, og man føler sig hurtigt hjemme. Maden på hotellet er i top, og der er noget for alle. Og hvis der er særlige ønsker, vil værtsparret gøre, hvad de kan for at opfylde dette. Vi tilbyder dobbeltværelser samt 3- og 4-sengsværelser. De hyggelige værelser er indrettet i lyse farver og har kabel-tv, telefon og radio. Hotellets wellnessafdeling med swimmingpool og sauna må benyttes frit under hele opholdet. Der er mod betaling mulighed for jacuzzi, infrarød kabine, solarium samt massage. Fitnessrum med professionelt udstyr byder på noget for enhver smag. Hotellet har legerum til børnene. Skibussen holder næsten ved døren og fragter dig til liften på 3 minutter. Hvis skileje bestilles igennem onlineski.dk, vil I få adgang til eget skirum og støvleskab i skiudlejningen, så I ikke behøver at tage dem med hjem til hotellet. Der er skikælder og gratis parkering uden for hotellet. Lofar er perfekt til nybegyndere eller børnefamilier, der nemt vil kunne overskue skiområdet 46 km pister. Erfarne skiløbere vil ikke have de store udfordringer, men hvis det er på børnenes præmisser, kan alle se igennem fingre med manglen på de store nye udfordringer hver dag. Lifterne er nye, og der er masser af snekanoner, der sikrer skiløbet.